Var der ikke flere? Hold kæft. Hvem er ham? Ja. Ham der? Det ved jeg sgu ikke. Der var sgu da ikke flere. Ej, der var sgu ikke flere der. Der var sgu da ikke flere. Der var sgu da ikke flere. Ej, det var der ikke. Vi er kun også to. Hold da kæft. Hold kæft, det var sygt, det var. Altså, rimelig sygt, eller hvad? Hold kæft, det var sygt. Hold kæft, det var sygt. Nej. Jeg har aldrig oplevet noget vildt. Hold kæft, det var sygt. Hold kæft, det var sygt, mand. Det er egentlig okay vildt. Hold kæft. Den der, som jeg så her. Nå, jeg ved ikke, hvad jeg så. Var der andre her? Hvad? Var der andre her? Ja, jeg ringede meget. Hold kæft, det var sygt, det var. Ja. Et hiv-salvie. Ja, og jeg hold kæft, mand. Altså, i min verden, Ja. der havde du sat noget her, og jeg er stadigvæk påvirket. Ja. Der havde du sat noget her, og her, som man kun kunne sætte sine ben imod. Okay. Men det var din skyld, at jeg kun kunne sætte mine ben dernede. Og det gjorde du kun for at irritere mig. Okay. What the fuck? Okay. Ej, det kan du roligt prøve. Nej, det ved jeg sgu ikke lige nu. Det tror jeg ikke, du. Det kan du roligt prøve.